Hej. Mit navn er Mette Harbo. Vi har nu afsluttet anden kvartal, og derfor også første halvår af 2023. Og jeg vil derfor gerne give et hurtigt indblik i udviklingen i mixfondene. I oversigten ved siden af mig, der ser vi afkastene for anden kvartal. Og her kan vi se, at alle mixfondene gav pæne afkast. Den optimistiske stemning på de finansielle markeder, det var båret af medvind fra flere kanter, hvor vi oplevede kursstigninger fra både aktier og obligationer. Det var dog aktierne, der dominerede afkastudviklingen i kvartalet. Det høje afkast til aktierne er årsagen til, at mixfondene med den højeste andel af aktier har klaret sig bedst. At grafen ved siden af mig, der fremgår det samtidig, at mixfondene har klaret sig godt relativt til sammenlignelige investeringsløsninger i anden kvartal. Mixaktier, der er aktiemotoren i de blandede mixfonde, ligger med et afkast på over 3%, hvilket er en spids under sammenlignelige investeringsløsninger. Den primære årsag til det, det er fondens eksponering til valuestrategierne. Mens valuestrategierne var årsagen til, at aktierne gjorde det væsentligt bedre sidste år, så halter de lidt efter i indeværende år. Årsagen til, at de blandede mixfonde generelt klarede sig bedre end Morningstar-kategorien, skyldes primært den stærke udvikling i de udenlandske obligationer. Den gode spredning i mixfondene har derfor endnu engang vist sin styrke. Det globale aktiemarked var i i årets første seks måneder hvilket ses af grafen ved siden af mig. Tydelige signaler om, at den globale økonomi er kommet solidt igennem de ekstraordinære markedsforhold i 2022, gav en tiltrængt støtte til aktierne. Mix-aktier har med en stigning på over 7% siden nytår genvundet en betydelig del af det tabte fra sidste år. Det mere hjemlige danske aktiemarked, der udgør 9% af Mix-aktier, markerede sig særlig positivt med en stigning på ca. 10% og har dermed bidraget positivt til mixfondenes afkast i år. Blandt de danske aktier var det særligt aktier inden for sundheds- og industrisektoren, der var i hopla. Retter vi blikket mod obligationsmarkederne, var der generelt også medvind at finde her. Det lavere renteniveau var generelt understøttende for obligationsafkastet. Virksomhedsobligationerne, det vil sige obligationer, der udstedes af selskaber, var en væsentlig bidragsyder til afkastet på obligationsbenet. Samtidig har vi set, at statsobligationer, udstedt af emerging markets lande, markerede sig med pæne stigninger. Modsat har de danske stats- og realkreditobligationer med lang løbetid haft det mere vanskeligt. Juni var en travl måned for centralbankcheferne, i såvel Europa som i USA. Centralbankerne de sendte et klart signal. Vi skal forberede os på flere rentestigninger. Så på trods af, at flere økonomiske nøgletal de peger på, at vi fremadrettet kommer til at se lavere inflationsretter, af centralbankerne af den overbevisning, at inflationen fremadrettet fortsat vil være høj. Det er vores forventning, at det stærke arbejdsmarked og de stigende lønninger vil presse indtjeningen i virksomhederne. Og vi tror på, at den globale vækst vil bremse op hen over sommeren. Den globale økonomi er stadig omgivet af en atypisk stor usikkerhed. Og det skal ses i lyset af, at centralbankerne har hævet renterne i et omfang og med en hastighed, som ikke er set i årtier. Og den fulde effekt af disse rentestigninger, det har ikke udspillet sig endnu. Og det skaber usikkerhed omkring den kortsigtede udvikling. Jeg vil gerne slutte af med at give tre gode råd, som kan være værdifulde at holde fast i i perioder, hvor usikkerhed og nervøsitet præger de finansielle markeder. Al erfaring viser, at det er svært at forudse markedet på kort sigt. Over tid har markedet givet et flot afkast, til trods for kriser og store udsving undervejs. Ved at sprede sine investeringer på forskellige typer værdipapirer, forskellige brancher og forskellige lande, så bliver man mindre sårbar over for overraskende begivenheder. Fokuser på dit langsigtede formål ved at investere. Har du den rette investeringsstrategi, skal du holde fast i den, både i medgang og i modgang. Og hvis du følger de tre gode råd, så er du godt på vej. Tak fordi du så med, og god sommer.